Allora. Hvad skal jeg sige? Nå. Ikke kun film på mig. Jeg er nede i spiderhytten til noget kollektiv uge, hvor vi bor overnatter hernede i spiderhytten. Og det har vi simpelthen en hel uge, som sagt. Og vi har tænkt os at lave en challenge her på kanalen, som der er 24 timer uden mad. Eller last to eat. Ja. Og jeg har startet efter frokost i dag, så jeg starter klokken 12. Og vi har allerede 7 timer inde i challengen. 7 timer og 24 minutter. Og vi skal klare 24 timer uden mad. Og indtil videre, så er jeg ret sulten. Hvad med dig, Maf? Jeg er fucking sulten. Der er også nogle hvide snøfler, man har bare lyst til at æde dem. Og det eneste, vi må, det er at drikke. Vi må drikke soda, vi må drikke kaffe, vi må drikke vand, vi må drikke alt, hvad vi har lyst til. Men vi må ikke spise noget som helst. Og ja, så er det. Fjom. Okay, nu er det gået lidt tid, og nu tror jeg, vi begynder at lave lidt bælleleg. Ja, bælleleg. Vi bliver rigtig sultne. Og bælleleg kommer til at være vores aftensmad, simpelthen. Ja, det kommer til at være vores aftensmad. Og hver gang man slår en sekser, så skal man bælle et glas vand. Og hvis der man har tre glas vand i kø, man ikke har drukket, eller et glas væske, iste, så kommer man ud af spillet. Det er træls. Ja. Og mere. Så vi ses lige om lidt, når vi lige har fået det klar. Ja. Så nu er vi i gang med bælleleg. Vi er ikke begyndt nu. Men vi kunne ikke rigtig finde en terning, så vi bruger en terningssimulator, hvor man bare enten ryster den, eller trykker go, så slår den. Og så husk nu, hvis man slår en 6'er, så skal vi bunde et glas iste. Hvis man får 3 på lager, altså hvis man ikke har drukket 3, og man har dem sådan i vente, så er man død. Og det er jo, det var spillet. Yes. Så lad os bare komme i gang. Det er mig og Flexis tredje glas. Ja. Det ja, men altså. Hvis den her video får 30 likes, så giver vi 25 likes, så giver vi en gratis iste væk til en af jer seere. Ja, ja. Husk at kommentere iste. Mhm. Hashtag iste. Er det mig eller? I skal gå på Kongevejens skole, ellers så virker det ikke. Fint dyr. Hvem er det? Det kan så der. Kan så på dåse. For fanden da! Hvordan går det? Det går fint. Sidder jeg og spiller kort? Ja, på den måde, ja. Der er en lille smule. Helt åbent. Hvis Hvis det er brug for os. Ujugi. Hej. Okay, fint nok. Det er bedst, hvis det er jer, Sofie. Jeg kan få to glas. Hvor fanden melder ud? Jeg kan ikke mere. I bruger 5 glas eller sådan noget. Jeg kan synes det. Jeg har kun drukket 2 glas. Til gengæld er jeg blevet meget mere mæt nu, og jeg tror godt, vi kan komme igennem natten. Nu skal jeg fandme ud og pisse. Du er tørstig, Flexi. Jeg er jeg har drukket 5 glas. Ja, det er min tredje. Man behøver ikke fylde så højt. Jeg skal stille os i morgen til en no-sko. Nej! Du har 2 lager. Vi slår 6'erne sammen. Let's go! 6'erne. Vi har stadig en hel masse iste tilbage, og vi har en fræk en. Hun tabte challengen, hun kunne ikke drikke mere.
Det er undskyld, Jinjin, men hun skal drikke alle resterne af de her iste. Og kom ind om 5 sekunder, vel? Jinjin! Jinjin? Vi har fundet for en sindssyg konsekvens. Okay. Vi er allerede 5 minutter inde. Det kan man se her. Der skulle ikke allerede gå 5 minutter. Jo, der er. Der er gået 5 minutter. Så, hvad der sker? Det, der sker nu, det er, hun har kun, nu har hun kun 10 minutter cirka. 9 minutter faktisk. Til at drikke alle de her. Jeg har også drikket de her to. Hun har brugt det i tiden. Og hun har... Sæt i tiden på speed. Speed. Fuld max. Okay, kom nu, please. Vil du pløje? Vi beder til guderne. Nej, jeg tror, at hun er snart færdig, tror jeg. Er du snart færdig? Nej. Ses, når der er 1 minut tilbage. Nej, tænd. Der er 1 minut tilbage. Eller faktisk 64 sekunder, som I kan se. Lyd der. Og hvor meget er du tilbage, må jeg mærke? Må jeg mærke? Hun er næsten 1 minut tilbage. Kom så tid. Pløj. Pløj. Nej, det er funktionen. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, 1. Det var tabt. What's up, boys? It's Flexi DK. Okay, nu, vi har ikke optaget i lang tid, men vi kan se her. Prøv at se her. Vi er igennem halvvejs. Vi gik lige på noget forkert der. Lad os lige se her. Stopord. 12 timer og 20 minutter har vi ikke spist i. Vi har ikke spist overhovedet. Vi er fucking sulte. Vi skal ikke have gerne miste det. Og når vi kigger ned på vores gulv, ikke? Så ser vi bare kopnudels, der bare ligger bare klar til at spises. Ja. Men det kan vi ikke. Så jeg håber, vi kan komme igennem skoledagen i morgen. Ja, det kommer sikkert ikke til at ske. Men vi skal i seng nu, så det bliver dejligt at få sovet. Jeg tror bare, vi får sovet, og så, ses vi bare i morgen. Natten. Ja. Ses. I morgen. Så er vi lige vågnet fra Koldeu, klokken er 7:30. Og vi er lige nu næsten 20 timer igennem, og vi har lige fået kaffe til morgenmad. Vi drukker sygt meget kaffe. Ja. Lorten og vi har taget en isig med skole, så jeg er i hvert fald ikke sulten, synes jeg selv. Hvad er det? Jeg kan godt mærke det lidt, men jeg tror godt, jeg kan komme igennem skoledagen. Ja. Så det må se, hvordan det går. Ikke få noget mad, men så er det snart 24 timer til, at vi kan spise noget mad. Så er det nu er det lige blevet dagen efter, og vi kommer hjem fra skolen. Klokken er lidt 3. Luca han vælger simpelthen at give op, og vi har lige nu overlevet 27 timer uden mad. Men han vil gerne have en pakke sådan for så... Ja, nu har Luca tabt det med. Det er lige nu aften. Vi spiste aftensmad ved 8-tiden eller sådan noget. Jeg overlevede 32 timer uden mad. Luca han tabte ved 26 timer, og det gjorde Jinjin også. Så 32 timer uden mad, og vi skulle have æggetærte til aften. Det smagte så godt. Jeg fik 5 portioner, så... Det er for mange. Ja, det er det. 32 timer. Det er rigtig mange timer. Ja. Men jeg tror egentlig, jeg vil runde vloggen af, og så som sagt, hvis I gerne vil se mere af det her... Så like videoen. Hvis den får 25 likes, så kommer der... Så kommer der giveaway på iste. Giveaway på iste. Og med... Husk at smide like. Nu kommer der nogle Fortnite highlights, og jeg håber, I kan lide dem. Nej, det gør der ikke. Gør det godt. Nej, det gør jeg. Jo, så skal vi have nogle highlights ind. Ses.